Goddag alle sammen. Jeg er taget til Odense igen, med ved Spøtrup, for at lave en lille møbelauktion til jer. Auktionsnummeret den her gang, det er 7627, og på auktionen finder I blandt andet masser af sofabord. Masser af sofabord her, en med glasplader, tv-bord, sofabord her, den kommer længere over. Der er også hvilestole, sofaer i velour. Så vi går herover. Forskellige spiseborde med hele støbte plader, af en rød og en hvid. Flere sofabord hernede. Sofabord, eller spisebord med glasplade her. Spisebord mere herover. Vi kan gå længere ned her. Her er flere spisebord. Jeg har kæmpe udvalg af spisebord med til jer den her gang. Store hvide garderobeskab, 5 låger med spejl i. Kigger herover. Der er flere tv-bord her. Fin sovesofa herinde bagved. Fin lille bænk. Gemmer der så også. Flere garderobeskab her. Forskellige model. Prøv at gå med herover. Se. Sofabord igen. Massiv plade. Her igen. Beton opsatser. Sofa. Hvilestol. Her er forskellige hvilestol. Kommer vi herovre bagved her. Masser af spisebord igen. Men alle de her ting, dem finder I sammen med malerier og dyner på auktion 7627 fra Odense.